Hej og velkommen til endnu en video her på Michaels verden. I dag der vil jeg lige vise dig nogle settings for sådan så at du kan se at jeg faktisk ikke snyder på nogen som helst måde i det tilfælde jeg skulle vinde. Jeg har taget alle reglerne på, selvom jeg hader den der regel, fordi det er de der streger man aldrig nogensinde kan se, som lige pludselig propper frem på forskellige steder på banen. Men altså okay, dommer skal have noget at lave jo. Og audio har jeg taget en smule ned, så det håber jeg, det kommer til at gå lidt i den her kamp. Tror jeg sgu bare lige tage en ekstra tak ned. Sådan her. Vi gør sgu bare sådan her. Så kan vi se. Så kan man så sige, at det her, det står alt sammen på 50. Normalt så plejer jeg gerne at pille mig af det ned på 0, når jeg spiller mod computeren. Men i dag, der har jeg simpelthen valgt, at det skal så være 50. Sådan så jeg kan se, at jeg ikke snyder på nogen som helst måde, og jeg ikke har fået det fornemt. Jeg skal lige sige, at den kamp, som jeg optog tidligere ind fra, da jeg spillede foot. Da jeg spillede kampen så, senere samme dag, så vandt jeg kun 3-0 og måtte kæmpe endnu hårdere. Men jeg tabte desværre turneringen. Jeg tabte så næste kamp. Men så da jeg startede forfra, så skulle jeg alligevel kæmpe hårdere. Så vandt jeg kun 1-0. Så at... jeg tror bare, der har været en fejl i selve sværhedsgraden, da jeg spillede foot. Men tror jeg sgu bare, at vi går i gang med at finde en eller anden kamp. Hvor fanden er det han? Hvor fanden har vi det? Der har vi det. Kick off. Og så skal vi se. Og så er det så kun mig, der spiller her. Og computeren har jeg så får lov til at spille selv. I dag får den lov til det. Og jeg tror i hvert fald, jeg skal vælge OB i hvert fald. Og så tror jeg faktisk nu, hvor jeg hørte her til morges, at Brøndby er rykket ned i bunden af Superligaen, så tror jeg faktisk, vi skal prøve at smadre dem. Jeg tror sagtens i virkeligheden, vi OB nok kunne det, men spørgsmålet er bare, om jeg kan det. Så det synes jeg da bare næsten, vi skulle gå i gang med. Det ser meget fint ud. De er i gult, og jeg er i stribet. Yes, så kan jeg kende forskel på det. Ja, du kan sgu godt sådan der. Yep, og det irriterer mig, at jeg ikke kan skrue halveren ned til 3 minutter, så det bliver lidt, sikkert nok en lille bitte smule lang video, men jeg tror sgu sagtens, du overlever. Og den står selvfølgelig på, nej, ved du hvad, i dagens anledning, du, så tror jeg sgu simpelthen bare, at vi sætter den op på Legendary. Jeg skal alligevel have en lille chance. Jeg tror stadigvæk, vi tager en smule amatør. Jeg får nok alligevel klask alligevel. Så jeg synes bare, vi skulle se at gå i gang, mand. Åh, så er det her. Hvordan fanden skal man kunne ramme dem her? Ja, du kan jo ikke ramme dem. Kom nu, lad mig nu komme ind, mand. Sig mig engang, jeg var sgu da tæt på, mand.